Og med fra Berlin, der har jeg min kollega Christian Bækgaard. Du har været i Berlin det meste af dagen. Hvor mange har været med til at overvære nederlaget her til aften, der hvor du er? Det er der godt 400.000, der har, og det er nogle af dem, der ikke er gået hjem endnu. De er på vej hjem alle sammen, men der har været 400.000 her på den her fodboldfestgade her midt i Berlin. Når du har set tyskere og talt med tyskere her i løbet af dagen, har det så, Christian Bækgaard, været tyskere i alle kulører, der har bakket op om landsholdet i dag? Ja, det har det. Det har det virkelig været, og man kan se det, når man bevæger sig rundt, og man kan se det, når man taler med folk. Det er virkelig noget, de er sammen om. Jeg så blandt andet tidligere fem mand med turban gå rundt med tysk landsholdstrøje alle sammen. Så der er virkelig noget om det, og det er et hold, som landet har taget til sig, som de kan spejle sig i. Her ved siden af mig, der står Mesut, som er iraner, og altså holder med Tyskland. And Mesut, how do you feel about the loss today? Yeah, I'm very sad, because Germany played good, but they lose the match, and I'm very sad. I can say it like this. You're originally from Iran, but you're cheering for Germany. What do you think of the country and the team? I love the country, because they give me many possibilities, because I can study here and I can learn anything. And yeah, I like the country, I like the people, and it's a very nice state. Yeah. Thank you, and have a good night, Mesut. Og Mesut, altså en af de her 400.000 fans, som skuffede må gå hjem i aften. Christian, hvad er din fornemmelse, nu hvor tyskerne er ude, tror du så også den her tyske stolthed vil forsvinde eller falme igen? Nej, det tror jeg ikke. Det her har de bygget op, og det skal de bygge videre på. Det er ikke noget, der bliver ødelagt af et nederlag til europamesterne for Spanien. Slet ikke. De havde ikke regnet med, at de skulle gå så godt. Så det, som de har taget med til i dag, det tager de med videre og bygger videre til EM om 2 år og VM om 4 år. Og så i al den mellemliggende periode i forhold til kulturen og normerne og alt det, som der bevæger sig uden for fodboldgræsset. Hvordan man har det med Tyskland og det at være tysker. Så der er bygget en masse op, og det tager de med. Der lød det direkte fra Berlin, og Christian Bækgaard, mange